På vegne af Vejle Kunstmuseum og Vejle Erhvervsudvikling og Brandbjerg Højskole, så vil vi fra Event Lab på Brandbjerg Højskole rigtig gerne have lov til at byde jer velkommen her til vores organisering i aften efter 2 dages workshop og 3 ugers forholdsvis intens arbejde. Og vi skal selvfølgelig også lige sige tak til Kærespiloterne, som har været en stor del af det her projekt, og som egentlig også kører deres eget projekt op for deres skole af i forhold til at samarbejde med os. Og de har været rigtig gode samarbejdspartnere i forhold til at give os gode råd omkring gruppedynamik og ledelse. Så derfor så vil jeg gerne have, at vi lige giver en hånd til Kærespiloterne. Men det vi har lavet lidt, det er, at vi fik et projekt serveret fra Vejle Kunstmuseum af omkring, hvordan vi kunne skabe opmærksomhed omkring Vejle Kunstmuseum til unge mennesker, så det kunne blive mere interessant for unge mennesker at komme her og se, hvad der skete. Og derfor så valgte vi så at lave sådan en graffiti og street art workshop her onsdag og torsdag. Der har været nogle mennesker forbi, og de værker, eller den frugt, der er kommet ud af det, det er det, hvad I kan se her rundt omkring. Og vi byder også i aften på noget bodypainting hernede, og der skal vi også sige og give en kæmpe stor hånd og en meget stor tak til de 2 kunstnere, som er kommet her. En fra Kolding og en fra København, og det er Mester, og han kommer fra noget, der hedder murkunst.dk i København. Ja, han er dernede. Og så Rune Syv, som kommer fra Kolding. Så lad os give dem en hånd også. Og de kan lave noget bodypaint hernede på Anita, som også har været en del af vores hold her, og på Rihards. Men derudover så vil jeg bare sige tusind tak for et rigtig godt samarbejde, og tusind tak for de sponsorer, vi har haft. Det har været utroligt dejligt for at lave et projekt for 0 kroner. Så er det utroligt. Hvad siger du? Ja, og Marianne skal også have en stor tak. Ja. Marianne. Så jeg håber, at I får en rigtig god aften. Gå rundt og nyde det, og få lidt og spise lidt og drikke. Og så bare fyre den af herinde. Tak for jer. Tak. Og tak for at komme.